først ind her. Og tømmer duppen med 1931 med Kerstin Tabor. Så har vi en diskvalifikation fra løb 32, heat 2, bane nummer 2, 20 start, det fjerde svømmer, og det var løb 32, heat 2, bane 2. Og her har vi så bane nummer 4, det er Julie Krøyer Svendsen, som slår først ind her og skifter til Frida på anden turen her. Ude i 50 brystsvømning, hun har MK31 Josefine Petersen lige med sig. Her det er over Helsingør for bane nummer 8 har Rena Rær. Anden hovedskifte kommer rigtig godt med over på bane 8. Og se her er det Victoria og Karoline, der kommer højt. Her er bane 3, der kommer først ind i sidste turen. Det er MK31. Skifter til Sofie Høvning ud på den her fly alene i spidsen her. Med Sofie cirka 2 længder foran Aalborg og Helsingør. Helt alene skal jeg skifte til Cecilie Kirketær på de sidste 50 meter. Og Cecilie får cirka 2 længder foran Titi Dolphin. Og Silla er helt alene i front her. Og Karoline får kritik på bane nummer 4, og de prøver at jagte har en sikker anden position. Og det bliver MK31, Motionsklub 31, der står først ind her. Og tømmer den hurtigste tid indtil nu. Og lige efter har vi DT Dolphins på en anden plads med tid 1.50. Og pigerne har svømmet ny dansk rekord på 4x50 meter fri. Kæmpe stort tillykke til pigerne og MK31 for den nye dansk rekord.